Ja, så sidder vi lige ude og nyder lidt solskin her. En søndag, palmesøndag eftermiddag her. Det er fantastisk. Vi har været i Harald Nyborg i formiddags, inden vi tog på arbejde, og købt en længere gaslang. Og nu er den da i hvert fald lang nok. Godt 5 meter, vær snarlig. Så er der bare party. Og så kan vi simpelthen få grillen ordentligt frem, så vi kan komme til. Der er grillparty uden lige. Ej, det er en af de gode ting ved at være på camping, det er også, at man kan grille meget oftere, hvis man er til det. Men det synes vi ikke. Det er meget hyggeligt. Det er meget hyggeligt. Ja. Så lugter der ikke mad ind i vores lille hjem. Ja, vi lavede, nogle kartofler i går i forteltet. Hvor lang tid tog det for at lufte den fedtlugt? Resten af dagen. Rigtig klam. Vi skal bare have luftet ud, at man laver sådan noget der. Gammel fedt. Ja.